Det kunne være fedt. Sagde han det? Jo. Filmer den? Ja. Fedt. Dr. Peppers. Pepper. Cola med kirsebærsmag. Det smager pisse dårligt. Det smager broen godt. Hvorfor har du suget så meget i den? Det er mærkeligt at filme med den. Den kom der. Igen. Det rumsterer bare i den. Rumsterer. Nu er der godt. Det er der. Mabu med dig. Eller Marabu med mango. Frugtsmag. Dr. Peppers. Smager godt. Flyder godt i mig.